My name is Meshach. My age is 8. Hello, my name is Anna. I am 9 years old. Hello, my name is Godbless. I am 10 years old. My name is Ibrahim. I am 9 years old. Genesis Orphanage er et børnehjem for forældreløse børn, nær Arusha i Tanzania. Børnehjemmet har plads til 18 børn, og huset er også en lille skole for lokalområdets fattigste børn. Projektet startede i 2011, og med hjælp fra firmaer og private sponsorer voksede støt siden. Du kan også hjælpe med at skabe et rigtigt hjem til børnene, enten som sponsor eller som frivillig på børnehjemmet. Vi tror på, at uddannelse er vejen ud af fattigdom. Derfor er alle børn på Genesis Orphanage 3-5 sponsorer, som hver måned betaler for, at de kan komme i en god skole. Pengene går til skoleuniformer, bøger, transport og skoleretter. Du kan også blive sponsor. Bye! Bye! Bye!